Det er oppe i området, men nu skal du lige for at prøve at se. Så er jeg rigtig til ret. Jeg har sådan noget på et eller andet, at du går katte. Mit nummer, så er det bare ikke. Jeg har bare rigtig for gang på det der. For at købe bil. Det er bare at gøre. Næste uge igen, vi tager på Bornholm på mandag. Årlig, det er så 8. år. Iha! Jeg synes ikke, det forandrer sig, eller hvad? Jeg er sådan en type, det er det hyggeligt. Det er jo ikke det, men jeg vil gerne i lyset. Det er bare, vi har nogle venner, vi tager over med hver år. Og så har vi 3 folk.